Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Lostberg. I dag skal vi i gang med at rydde op. Vi har fået savet alt det træ ned, vi skal have savet ned. Og næste skridt er faktisk at køre ned og aflevere den her maskine. Og jeg skulle egentlig lige hen og se, om hvad chancen er for, at jeg kan bakke derned. Det kan jeg ikke. Der ligger træ, og der ligger alt muligt. Og jorden her kan måske godt bære det. Vi er simpelthen nødt til at prøve at få den her startet op og få den kørt op på vognen. Og så må vi så håbe, at marken kan bære, at jeg kører ud over den. Ja, det var noget af en kameravinkel, jeg lige fandt her, var. Det er der. Sluk. Så skal vi også lige se, om den står lige. Det der, det kan da faktisk ikke blive ret meget bedre. Så skal vi hen og have fyret op under vores John Deere. Sådan. Jeg kan stadigvæk ikke lukke den dør der. Så er jeg nødt til lige at hoppe ud. Så åbner den. Så prøver vi at hoppe ind og se om han kan. Skal jeg have det til at virke? Det virker fint. Så må vi se. Jeg bakker lige lidt faktisk. Håber jeg. Se, den er eddermame og tung, den spænder bare. Så er det heldigt, vi har noget firehjulstræk. Vi skal jo helst ikke gerne alt for langt ned over marken. Vi kan da lige nøjes med at køre heroppe i kanten. Jeg kunne faktisk også lige... Sådan der. Det blev det faktisk ikke ringere af, hva'? Vi kan køre her. Og så er vi nok nødt til at køre meget, meget stille. Og den er jo ret stor, den der. Nej, jeg skal ikke sætte fast. Se, det er del nemme tæt på, faktisk. Puha. Men det lykkes vist. Nu skal jeg ikke under nogen broer. Forhåbentlig. Nu må vi hen og have den her afleveret. Og så må vi hen og i gang med at rydde op og gøre færdig herude i skoven. Fordi det kan jo ikke vare længe, for det er jo faktisk startet. Så det skal vi ikke rode ret meget mere rundt i. Nu håber jeg, at det er nemlig at komme under det træ, der er henne. Den rammer vist lige. Det var ikke så slemt, det der. Så. Godt nok. Ja, den er tung. Det kan jeg blive ved med at sige, for jeg kan mærke, at den er tung. Jeg må nok hellere køre pæn. Ja, vi får knækket nogle grene af, men det der er ligesom ikke rigtig noget at gøre. Vi er nødt til at køre det til højre her. Selvom det egentlig er en lille smule kortere at køre til venstre. Og så er jeg nødt til lige at bruge noget af jorden herovre for at overhovedet komme rundt. Det ville være kortere at køre til venstre, men der, jeg tror simpelthen ikke, jeg kunne have kringlet den rundt hen i byen. Og her tror jeg også, at vi vælger at tage den store vej. Jeg valgte lige at køre ind i den bil der faktisk. Det var faktisk ikke så godt. Det var simpelthen dumt. Men det kunne faktisk godt have været realistisk, hvis hans bil der blev smadret. Fordi det kan godt være svært at bremse så et kæmpe stor køretøj ned. Det skal man lige være en lille smule ops på. Fordi selvom vores vogn eller trailer, eller hvad man skal kalde den, den formentlig har nogle gode bremser, så vejer den altså ret mange tons, den skovmaskine vi har på. Og den kører vi jo med på den her vogn, fordi det fik jeg jo videre på, at den må ikke køre på vejen. Og så er jeg nødt til at tro på det. Og så kører vi selvfølgelig med den op på en blokvogn, som man skal. Og det kan jeg faktisk se, at det var faktisk en god idé. Fordi der han holder ordensmagten lige klar til at uddele bøder, hvis vi ikke overholder færdselsloven. Så det må vi hellere gøre. Og så må vi se, om vi kan komme op af den her bakke her. Og komme under vores lysmaster. Det går faktisk lige det der, hva'? Jeg har da ikke fået smadret nogen endnu. Selvom det kunne jeg faktisk egentlig godt have gjort. Det kunne godt være, at jeg skulle tænde det rose, men det var faktisk lidt sent, jeg kom i tanke om det.
Nu ved jeg ikke, om vi kan komme her ind uden at vælge skilte og alting. Det kan vi ikke. Det kan vi simpelthen ikke, kan vi det? Nej. Da. Ah, jo. Det troede jeg simpelthen ikke, vi kunne. Og så tænkte jeg, så må jeg jo betale en ny. Det kan jeg så ikke, men... Det er jo det, man må gøre, når man kommer til at køre imod noget. Der er ikke ens eget, så må man betale. Sådan er det bare. Men det er der uheldigvis mange, der vælger ikke at gøre. Jeg kender en, han kørte ind i et skilt. Det var faktisk med en bil. Den drejede simpelthen for skarp, og så kørte den ind i sådan en af de der blå skilte, de der pile der. Der står jo vej, man skal køre rundt om et helleanlæg. Så valgte fjolset bare at køre, og det synes jeg ikke, han kunne være bekendt. Men det gør han. Og det er der faktisk rigtig mange, der gør. Jeg synes, hvorfor tilter vores maskine sådan til den ene side? Skal vi ikke bare sige, at det er her, den skal holde? Så kan vi jo lige hoppe om og få den læsset af. Der. Få den startet op. Så må vi hellere finde en anden kameravinkel. Når vi skal have den ned. Sådan der. Så kan vi slukke den. Så kan vi gå ind og sige til vores maskinhandler. Og værsgo. Så har han fået den igen. Og så siger vi tak for lån. Så hopper vi ind. Som vi plejer. Det skulle faktisk egentlig begynde at regne, kan jeg se. Op på vejrudsigten. Så. Fik vi også dem lukket. Der er godt nok en sol, men lige ved siden af, der er der faktisk et regnsky. Og det må vi ikke ud fra betyder, at det snart begynder at regne. Skal vi ikke, nu har vi ikke den der med. Så kan vi måske godt prøve at køre... Ej. Sorry. Undskyld. Nu tager vi chancen. Og se om vi kan få den kringlet rundt. Jeg er nok nødt til lige at låne lidt af fortov herover. Det kunne vi godt. Sådan. Så fik vi også den kantsten trykket en lille smule ned. Så er den ikke så høj at køre hen over næste gang faktisk. Ej, det var bare fint. Man skal ikke lige køre op på kantsten. Men vi havde faktisk ikke rigtig andet valg, synes jeg. Hvis vi skulle ud herfra med vores blokvogn. Eller hvad vi kalder den. Det er faktisk en blokvogn. Der mangler godt nok nogle hjul i forhold til hvad. Jeg synes, det er en blokvogn, men det synes jeg da godt, vi kan kalde den. Så drejer vi her. Ja, jeg trykker faktisk på blinklys, men den registrerer det ikke lige. Det er alt mit gamle udstyr, men det er faktisk rigtig godt. Jeg lægger altid at huske at blinke, når jeg er ude og køre en tur. Og når der kører andre biler, så gør jeg. Hvis der ikke kører nogen biler, så kan jeg ikke se, hvorfor jeg skal blinke altid. Det er jo spild af slitage på både knap og bil og strøm og alt muligt. Men det er bare min egen holdning til det. Så kører vi over og holder herover igen. Og vi kan godt holde den vej her, fordi næste gang så er det nok ikke så store maskiner, vi skal have på. Sådan. Så skal jeg bare have slukket det rotoblink, og så skal vi bare ud. Så åbner vi døren. Så skal vi over og have fat i... Ja, det ligger bare og flyder alt det træ her. Det ved jeg da overhovedet ikke, hvad jeg kan komme rundt om, når jeg skal have det læsset. Kan jeg faktisk heller ikke lige huske, hvad der egentlig er til forvogn, og hvad der lige er til hænger, men det må jeg jo se, om jeg kan finde ud af. Det kan være, jeg kan se det på det. Der er ikke noget med de sidste, jeg lavede. Det var til forvogn. Tror jeg. Vi er nødt til lige at fjerne det, fordi det er jo nok, hvis vi skynder os lidt, så er det jo næst sidste episode i skoven for den her gang. Så skal vi jo i gang med noget markarbejde. Skal jeg ikke lige... Hvad skal jeg tage først? Hvad skal jeg tage først? Jeg tror lige, hvis jeg nu holder her lige midt imellem,
Der, så tror jeg faktisk, at det hele det er til, til forvognen. Det håber jeg, det er. Det er, ja, de ser godt nok lange ud, dem der. Jeg synes bare, jeg kortede dem op. Det får vi se. Nå. Sådan der. Så må vi se på det. Og håbe, at dem jeg tager her til at starte med, de er til forvogn. Det er ikke sikkert. Så må vi jo bytte lidt om på det. Og så ligesom jeg er ved at være så god til det her, så slutter vintersæsonen. Selvfølgelig. Selvfølgelig gør den det. Det er faktisk kun mig selv, der synes, jeg er god. Skal lige se, om den er for lang. Det er den faktisk ikke. Er den det? Nej. Jeg tror, den passer. Så skal vi have dem her på vores forvogn. Så skal vi nok lige have skudt lidt ud over. Så tag lige den begge to. Tak. Godt, der er så et jernbuer hen ved lastbil der. Ellers så havde jeg da smadret af kabys for længe siden. Der. Og så gør vi lige sådan der. Yes, sir. Dem kan vi lige lægge herover. Så må vi se, om dem her, de også er hertil. Det tror jeg faktisk, at de er. Yes. Ej, jeg er bare heldig nu med, når jeg tager to, faktisk. Det er ikke noget med godhed at gøre. Godt tænke mig lige at få den derover, så lidt op i foran. Det kunne jeg ikke, så gør vi sådan der. Så skulle de gerne lægge sig. Jeg er blevet spurgt, om jeg kan finde ud af at spille på... Ej, ikke finde ud af, det kan alle jo. Men om jeg ikke godt kunne spille på to maps på en gang. Og det har jeg da faktisk her til at tænke på. Om det vil være noget, der er nogen, der gider at se på. Fordi så kunne man jo have, ligesom den her, det er jo rimelig realistisk, synes jeg i hvert fald selv. Og så kunne man jo have en, hvor man ikke spiller med seasons mods, og egentlig bare kan høste og presse og så og alt det, når det passer en selv. Ikke fordi det lige er det, der er blevet spurgt om, men der er bare blevet spurgt om, at jeg kunne spille på to maps. Og det kan jeg selvfølgelig godt. Hvis det er fordi, at man gerne vil have lidt afveksling i det. Jeg tænkte på, at der var måske nogen, der kunne finde på at spørge, fordi at de er lidt trætte af at se forestry. Det var ikke ret god til at sige mig. Fordi det slutter jo efter den her episode. Så hvis det er derfor, at man ønsker... Og det er mærkeligt, når jeg hopper ud af den dør derhen, så havner jeg herhen. Det er sådan noget telepatisk kræfter, man har, når man bor i Losberg. Ej, det er det ikke. Hvis det er derfor, så er der jo håb forude. Fordi vi slutter jo faktisk snart her i Losberg. Nej, nu brøvler jeg. Jeg sad lige og tænkte på noget andet. Vi slutter jo snart i skoven. Der er ikke noget med, at vi slutter i Losberg. Det har jeg overhovedet ingen plan om. Men vi slutter snart i skoven. Så jeg tænkte bare, hvis det var derfor, at man ikke gad og man gerne ville have at spille på to maps, så kan jeg jo fortælle dem, der ikke gider at se det her skovværk, at der er den her episode, og så måske kun en mere. Og ja, det er jo, hvis vi når det hele. Ellers er jeg nødt til at lave en med. Vi skal være færdige, vi skal have ryddet op her, og hvis vi skal over i skoven igen og arbejde, så skal der være ryddet op.
Så skal vi ikke have noget liggende og flyde over det hele, og træflis og spån, og jeg ved snart ikke alt hvad. Det skal være i orden. Men jeg ved ikke, om der kan være stemning for, at jeg skal starte et map mere, som ikke er helt så realistisk. Men det kommer stadigvæk til at være meget realistisk, for jeg gider ikke det der urealistisk noget. Hvis jeg vil spille noget, der er urealistisk, så spiller jeg Counter-Strike eller et eller andet totalt urealistisk spil. Synes jeg, det er min mening. Jeg har selv Counter-Strike faktisk. Det er egentlig fordi, at jeg har en søn, der faktisk er ret god til det. Og han synes, det er skide sjovt, når du er sur over, at du er skudt hele tiden. Så vi sætter nogle gange om over os, hvor han sætter og griner, og jeg sætter og banner. Det må man nemlig gerne have hjemme, når man spiller. Nej, må man faktisk ikke, men det gør jeg alligevel. Men hvis der er stemning for det, så kan jeg da godt se, at man kan finde et map. Det er jo selvfølgelig ikke noget, jeg vil finde selv. Det er jo noget, jeg vil gerne blande jer ind i, hvad det skal være for et map, hvis vi skal starte et til. Så er det bare med at få skrevet en kommentar, om jeg skal starte et map mere. Og så eventuelt, hvis I har et map, som I synes bare er totalt fedt, så skriv det, så må jeg lige lave noget afstemning om det. Fordi det kunne jo være, at der kom mere end et map. Hvis der kommer et map kun, så må det jo være den. Hvis det altså lige tiltaler mig. Det er jo ikke sikkert, den gør det. Men det gør næsten alle mapsene. Lige bortset fra de der store over i USA, hvor man skal have maskiner, der er lige så store som det halve København, for overhovedet at have en chance for at blive færdig med at have en mark på en dag. Men hvis det er et rigtig godt map, så prøv at skrive det. Og så kan jeg lave en afstemning. Det kan være, at jeg laver en afstemning om, om jeg overhovedet skal starte et map mere. Det kan jeg jo sagtens gøre. Men det bliver ikke lige i den her episode. Jeg laver afstemningen. Det kan da være spændende nok, men så kommer der ikke losbær hver dag. Så skiftes vi jo mellem to maps. Selvfølgelig. Logisk nok. Må jeg lige se. Det der, det det gør faktisk ikke helt sådan, som jeg gerne vil have, det skal ligge. Men må ikke lige, jeg kan gøre det sådan der. Det kunne jeg. Jeg ved ikke, om jeg bare er heldig. Ej, nu, vi ved jo, at hver gang jeg snakker om at være heldig, så sker der jo et eller andet, der gør, at jeg ikke er så heldig alligevel. Det kan jo være, det er bare skills, jeg har fået. Det var helt vildt meget skills og smadre og kabys om i fine lastbil, som jeg har lånt. De der, de sidder faktisk ikke rigtigt. Kan vi ikke rette dem lidt ud? Det kan vi ikke. Den her, den virker faktisk også, som om den er alt for lang, gør den ikke det? Og det gør den faktisk. Men ved I hvad? Jeg prøver at se, om jeg ikke kan smide den her alligevel. Det kunne jeg da næsten. Så der ligger en til. Ikke så hurtigt den kran. Jeg vil faktisk gerne have at kunne få den fyret lidt mere op i omdrejning af den her lastbil her, så jeg lige kunne komme derud i en fart i stedet for. Så skal vi videre. Den kan vi lige lægge der. Så kan vi lige hejse os ned. Sådan. Og hoppe ud, og så havner jeg jo hen ved lastbil, og så kan vi hoppe ind igen. Det er flot. Dem her, det er også til forvognen. Ja, hvis I prøver at kigge, der er faktisk en af de her pinde her. Den er måske lige lang nok, ellers så har jeg bare ikke fået den lang nok frem. Så det kunne faktisk egentlig være rart nok, hvis jeg egentlig kunne tage dem herfra, men det kan jeg ikke. Det blev noget rod. Ikke noget rod, noget rod. Jeg er jo jøde. Ikke fordi at jeg har noget imod alle mulige, der snakker alle mulige andre accenter, overhovedet ikke. Men det lød bare ikke ret jysk. Det lød faktisk. Har jeg nu sat et støtteben oven på den der?
Det var da simpelthen dumt. Kan jeg ikke skubbe den væk? Sådan der. Den kan vi smide lige i det hul der. Sådan. Der kan det nemlig lægge mange på sådan en vogn, eller sådan en lastbil her, når man bare starter dem ordentligt. Det var jeg jo faktisk ikke ret god til at starte med. Det er ikke noget, nogen, der kan huske. Men første læste lignede faktisk lidt, hvad er det spil der, man hedder? Man har nogle forskellige farvepinde, og så skal man så smiger man dem i en stak. Og så skal man grave dem ud med en anden pind. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det lignede det faktisk en lille smule. Mit første læs. Det her det er faktisk ret godt, synes jeg. Så hejser vi ned igen. New Holland på tilbud. Det kan da godt være, at vi lige skal hen og kigge på New Holland. Nu skal vi i hvert fald se, om vi kan få det sidste af det her læsset. Jeg ved ikke, hvor godt sådan en lastbil har jeg at køre hen over træstube, faktisk. Jeg tror ikke, det er noget, den ligger og drømmer om natten. Den vil være helt glad for, faktisk. Og hvad er dem der? Hvor lange er de? Hvor lange er de? Nu tror jeg faktisk lidt, jeg får rodet mig ud i noget snavs. Vi prøver at holde her. Ud med støtteben. Og ham der, det er simpelthen... jeg synes, det er så klamt billede. Lå der ikke noget her om bag ved min lastbil? Ej, kan jeg ikke engang se dem? Det kan jeg ikke. Så skal vi jo læse sådan her. Det bliver da meget spændende. Kan I godt se. Nej. Det duer ikke det der. Det kan jeg simpelthen. Skal jeg holde, så jeg kan se, hvad der foregår. Det ved jeg ikke, om jeg kan der. Det kan jeg da prøve. Så har jeg da gjort et forsøg. Ja, det var heller ikke helt vildt godt, faktisk. Nej, hvorfor skal den gøre det? Det er fordi, det ligger på en skrant. Jeg kan ikke dreje den en anden vej. Det er kun det der. Jeg kan ikke se noget som helst. Nej. Jeg kan ikke se noget som helst af, hvad jeg laver. Så er der en pind dernede. Den kan jeg heller ikke se, om jeg får fat i. Jeg kan bare gætte på, at jeg gør det. Nu når hele lastbilen den ryster. Så, hvad har vi så? Så har vi noget liggende derovre. Så mange træer, og så vælger jeg at fælde dem, der ligger allermest på hullet.
var simpelthen noget dumt. Det var lige før jeg hænger fast, faktisk. Der. Nej, jo, den skubber bare til. Puha. Jeg skulle lige til at sige, hvis vi tager den her om først. Den kunne vi jo fint tage der. Nej. Nu skal den lige opføre sig ordentligt her til sidst. Hvad kan vi mere have her? Kan vi have flere? Det prøver vi da i hvert fald. Så. De bliver da godt nok alt for kort, dem der. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg kan smide her, om der er ikke så langt at hejste. Hvis den kan være der. Det kan den ikke. Den er for kort. Den skulle gerne hen og have fat i begge de to. Og det har den der. Så den ikke triller ud. Nu vil jeg jo være rigtig, rigtig glad, hvis den kan nå derud. Det kunne den faktisk godt. Hvis jeg så lige kan få dem begge to med på en gang. Det, indtil nu går det. Så vi ser, om det gør det også, når jeg kommer herop til vognen. Ikke når jeg gør sådan der. Så gør det ikke, nej. Af med den. Den der. Ja, det er jo lige med at ramme de rigtige knapper, når jeg både skal skyde den ud, og jeg skal op og ned, og... Nu skal jeg se, om jeg kan få rettet den der lidt. Ja, lidt kunne jeg da, men det var der faktisk ikke ret meget. Havde vi så det hele? Det skal jeg lige herud og kigge. Ej, jeg er nok nødt til at hoppe ud af lastbilen. Det kan jeg jo ikke se. Hvis det ligger en stamme mere, et eller andet sted og gemmer sig, så kører vi om og henter den i transit. Det der, det var også dumt. Vi skal jo have den her pakket sammen. Det kan vi måske. Jeg kunne da faktisk egentlig godt tænke mig, at der har været noget hen over tag af lastbil, hvor vi lige kunne lægge krog herhen. Nu er jeg nødt til at lægge den sådan der. Så kan vi pakke. Men vi skal jo egentlig over og have fat i noget over. Over på gården. Der ligger der faktisk også noget op ved vores ensilagestakke. Der valgte jeg jo lige at fælde nogen. Og nu var jeg så godt i gang med at fælde. Så den gemmer vi lige. Den her. Hvor fører den vej der egentlig hen? Den fører bare ned i ingenting. Den kan blive sat her om kanten. Nu kan jeg jo ikke se, hvor jeg kører henne.
Så, Rikard Schmidt der. Det var da lige et slags job mere. Så skal vi have hugget flis. Den må vi også kunne hugge noget flis ud af. Kan vi ikke sætte den lige der oveni? Så kan vi se, om vi kan få den hugget. Lyder egentlig også dum. Hug flis. Der ligger en. Ej, der ligger det der. Det er jeg nødt til at have læsset. Det blev ikke nu. Nu skal vi have hugget noget flis. Men det er jo egentlig mærkeligt, faktisk. Ej, nu siger jeg noget dumt. Det gør tit. At det hedder skovhugger. For jeg har faktisk egentlig fået lov at tage skov. Jeg hugger det jo faktisk overhovedet ikke engang. Det må man ikke. Det er teori. Men derfor hedder det en skovhugger alligevel. Eller billedhugger, eller en stenhugger. Der er mange ting faktisk, som man godt kan synes er lidt morsom nogle gange. Den kunne vi lige hugge. Ej, den kunne vi lige... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Man kan jo ikke sige, den kunne vi lige flis. Det lyder jo dumt. Men dem tager vi lige fra en kant af. Hvis jeg kan finde dem. Det er jo ikke sikkert, jeg kan det. Ej, klokken den løber simpelthen op i hjørnet op. Åh ja. Det giver da også noget, det her, faktisk. Jeg ved ikke, kunne vi bruge sådan en bobcat hjemme på gården, eller hvad kunne vi bruge? Er der et eller andet, vi kunne skifte ud? Jeg synes, det er snart så meget at købe sådan en her for at fodre dyrene. Det er måske frås. Så var der vist en stup mere herover. Der ja. Så tror jeg faktisk det var den sidste. Så kan vi slukke for den. Var det den sidste? Ja, vi kan lige tage en tur heroppe over bjergetop. Der har vi lidt bedre udsyn. Jeg kan ikke glemme, jeg har glemt de pinde derovre. Det er dumt. Og så holder min lastbil helt, så skal jeg bare kæle hernede. Det var sådan set lige den. Så skal vi have fat i vores lille JCB-skov. Der er faktisk nogle reklamer på. Så skal vi hen og have kørt ud over gade. Nej, det skal vi faktisk ikke. Vi skal have kørt herud på skovstien. Ej, hvor det går. Og det lægger vi her. Det er simpelthen nemt at samle op, når der er... Ja, flot! Nå, jeg skulle lige sige... Nu nåede jeg lige at sige, at det var nemt at samle op, og så glemmer jeg noget. Så er det sådan set, fordi skoven er fuld. Det er jo så, når jeg ikke lige lægger mærke til en fart. Jeg hisser mig bare op i stedet for. Ej, det gør jeg faktisk ikke.
Så. Hvorfor kunne jeg ikke få det? Fordi nogle gange skal man bakke hen over det. Kører lige hen med det her. Nu er den sådan set og lige fuld. Men jeg begyndte vel egentlig også bare at læse det af. Ned ad bak, det var da også dumt. Så må jeg jo hen og køre opad. Der er glædet nok lige lidt for mig der. Ah. Sådan. Det er da lige før vi når at få samlet alt det her wood chips i dag. Men så er der heller ingen, der kan komme og sige, at vi ikke har ryddet ordentligt op der. Vi nåede godt nok ikke at fælde hele skoven. Det gør jeg godt have nået, så skal jeg bare ikke have lavet andet end at køre fælde. Det går da selv over meget sjovt. Måske knap så interessant at sætte og se på. I en hel uge. Så mangler vi lige en chat her. Så er vi ved at være der. Og simpelthen bare godt det her. Så var der noget med, at der lå lidt lige her faktisk. Som jeg ikke kunne tage med den store. Det kunne jeg med den her. Så skal vi over og tage det sidste. Det var der. Ej, og der er blevet 11 grader udenfor, kan jeg se. Jeg glæder mig faktisk helt selv til foråret. Så sidder man her om vinteren og spiller forår. Jeg glæder mig sindssygt meget. Så den skal vi ikke bruge mere. Så har vi også en plan for næste episode. Sådan, den sætter vi der. Og der er længe lyst, kan jeg se. Puha. Du er helt forpustet af det køren rundt. Det er faktisk blevet meget pænt herinde i skoven. Det er et skam, det er så ujævnt, fordi ellers så kunne man måske lige have taget den mark der, så gjort den lidt større. Det kan man ikke. Men klokken er 17:24. Så tror jeg faktisk, at hvis jeg render hen over kostallene og marken der, så tror jeg faktisk, at jeg kan nå hjem til spistid. Så det tror jeg, vil gøre. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.